Men der er plads. Jamen, rigtig velkommen. Tak skal du have. Til afsnit 7. Nu er vi ikke langt fra at have et nyt jubilæumsafsnit. Men skal vi have kage der igen også? Afsnit 7? Nej, altså afsnit 10. 7 og flyver. 7 flyver. Godt, så går vi videre til afsnit 8. Velkommen til afsnit 8. Skal du have med? Det er lang tid siden, jeg har fået kage. Ja. Jeg fik jo ikke spist op sidst. Jeg tror, at jeg står lige over lige nu. Det gør jeg også. Jeg håber faktisk, du vil sige nej. Vi har stadigvæk ikke fået nye lys. Nej, vi har ikke fået nye lys endnu. Vi kan godt lade som om vi tænder dem. Men vi skal lave for Søren, der skynder os at sætte et ur til lige underkanten i 20 minutter. Vi kan også tage et andet lys derovre fra, hvis der er. Prøv noget nyt. Helt nyt slags lys. Kan du nå det? Nej. Jeg skal nok rejse mig op lige om lidt alligevel. For så varmt, så levende. For at hente noget, så... Men nu er stop. Ja. Mads. Nu har vi lavet vi har to foregående afsnit, 5 og 6. 5'eren var sådan meget hyggelig og stemningsfuld i det, jeg synes det er roligt. 6'eren lidt mere action-packed, der blev vundet af den selige beløber på... Det store, vi gik over til at være et ikke et quizprogram, men et Ja, der var tæt på. præmieprogram. Ja, et præmieprogram. Og der var også et quiz, du skulle gætte, hvad en gørtler var. Det kunne du ikke helt gætte. Nu slår jeg altså op. Nu ved jeg godt, at jeg har haft så lang tid siden sidst til at slå ting op. Men jeg fik simpelthen ikke gjort, nu mindre om det. En gørtler. Hvad var det, du sagde? Det er en mand, der arbejder med messing. Der fremstiller brugsgenstande i messing, bronze, kobber og andre metaller. Ja, han er ikke kun specialiseret sig i messing. Der står messing først, så det er messing. Det er jo fordi, det er alfabetisk rækkefølge. Mads, hvis du vil hæve dig, at jeg tager fejl på en teknikalitet, så skal du bare have lov til at gøre det. Det gør jeg ikke. Jeg hæver ikke. Jeg siger bare, at du glemte bare de andre metaller. Altså den gørtler, eller de gørtler, jeg kender til. Så det er som at sige en vekselær. Men lav en vekselerer. Så en valutabutik dame. Kun veksler til dollars. Kun veksler til fordi dollars. du kan veksle til andet. Ja, det kan godt være. Jeg var lige ved at prøve på at argumentere mod det. Jeg gider ikke, fordi Mads, jeg har lyst til noget. Vi har jo på gangen lejet I Love Berlin. Men jeg har simpelthen... Har du nogensinde været i Berlin? Det kan du tro, jeg har. Har du været nede på Mustafas Gemüse? Det kan du tro, jeg ikke har. Har du ikke? Nej. Den her, den er til dig. Den går også ud til alle jer, som endnu ikke har været i Berlin. Hos Mustafas Gemüse kan du få verdens bedste pizza kebab. Intet mindre, og det der er... Kæft, hvor er det god. Jeg var dernede med 2 kammerater. Kenneth Bo, kender du? Og Lasse. Har du mødt ham? Ham med det røde skæg. Vi tog derned for at se VM-finalen. Der er der på VM i fodbold. I skak. 2014. Så tog vi ned. For at se finalen mellem Tyskland og Argentina. Ja. På Brandenburg 2. Stop det der! Og godt. Og der gik vi ned dagen efter og fik en kebab på Mustafas Gemüse. Og Kenneth, han har sagt, det er verdens bedste kebab, og oha. Og jeg tænkte, du sælger den for meget, så den kun bliver dårlig. Men ved du hvad? Det var en tid. Det strider jo faktisk lige præcis imod en paradoks, som er sådan en teoretisk paradoks, som min kæreste og jeg har sådan lidt fundet på at tale om. Måske har jeg introduceret dig for det før, men Taj Mahal. Taj Mahal-kompleksen, det vi snakker om i en podcast. Har vi det? Ja, okay. Det strider jo faktisk, det er jo som muligt undtagelse, der bekræfter reglen med Taj Mahal. Men det er fordi, at den der kebab, den er simpelthen så god, at den aldrig nogensinde vil kunne oversættes. Det er også det, lige meget, hvor meget jeg siger, den er simpelthen så god. Selvfølgelig, hvis man er vegetar eller sådan noget, så vil det ikke være god. Men det er jo det, jeg tænker nu. Nu hører jeg, at du sælger den virkelig stort, og jeg ved, kender men det er jo ikke bare kød, det er det hele. Det er sådan, jeg ved det godt. Min pointe er bare, at der vil være en fare for, hvis jeg kommer ned og fik den.
Jeg tænkte, Mads, det er en djævelens god kebab. Men jeg kan godt forestille mig, at kebab var bedre end det her. Nej. Det er helt... Men hvis du tager dig ned, så må du gerne pakke en ind i nogle håndklæder og sådan noget til mere til mig. Mads, du har på et tidspunkt, da vi har faktisk brainstormet lidt nogle gange over, hvad vi skal lave i den her lille podcast. Videopodcast. Og det er på trods af, at vi nu har, kan vi jo nok godt sige, snart optaget 3 afsnit lige røven af hinanden. Mere eller mindre. Men vi er også nødt til at udnytte den tid, vi har sammen. Vi skal produktive, det handler om. Så det er jo... Det er jo også bare for jeres bedste, så er der masser at sidde og kigge på. For sådan, hvis I for eksempel synes, at afsnit 5 var for kedeligt, så kan man gå ind og se afsnit 6 og 7, eller hvis man synes, at for eksempel afsnit 4 var for action-packed, så er afsnit 5 et rigtig hyggeligt afsnit. Skal vi lige falde lidt ned igen? Skal vi lige falde lidt ned igen? Det er sådan et godt afsnit til, at adrenalinspejl lige sådan falde helt ned. I skal bare have en masse afsnit og sidde og hygge med. Det skal vi ikke være dem, der står vejen for. Men du har tidligere nævnt, det kunne være sjovt på et tidspunkt at prøve at se, om vi kan finde ud af at lægge make-up eller lægge en neglelak. Mm-hmm. Jeg ser over her inde i billedet. Det er det her. Jeg vil gerne afsløre nu, vi skal lægge neglelak. Men vi skal ikke bare lægge neglelak, fordi det synes jeg jo i sig selv måske godt nok er meget sjovt. Men det er sgu ikke action-packed nok. Men jeg henter lige neglelakken. Skal vi gøre det med bind for øjnene? Heller ikke, men jeg henter lige neglelakken. Skal vi gøre det, mens der er en pitbull, der knæver os i skinnebenet? Heller ikke. Vi skal gøre det, mens vi får elektroder, der giver stød direkte i prostata. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt. Men jeg kunne ikke få nogen elektroder. Jeg har fundet min kærestes samling. Ved hun godt? Nej, hun gør det ikke. Altså det der, det er jo nogle gange. Så det larmer. Jeg synes jo, man kan starte med at sige, at skal vi vælge en neglelak til hinanden? Ja. Jeg håber, jeg får den blå med glimmer. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg tror sgu, at Mads, du er sådan lidt en old school kind of guy. Ja, bare sådan en rød. Så skal have en god gammeldags rød. Det er jo ikke den blå med glimmer. Det er korrekt. Så skal du have sådan en i messingfarve, som nok er mere kover. Men allerede så passer det til en gørtler. Præcis. Men jeg var jo ude i med at sige, at jeg synes, det var kedeligt bare at sidde og lægge neglelak i. Måske ved jeg godt, at nogen, der sidder derude, allerede begynder at glæde sig en smule til den fadese. Ja, det er det. Men da jeg var i Føtex sidst, der købte jeg noget. Så jeg tænkte, hvad kan det? Jeg lukker øjnene. Ja, det skal jeg da få rigtigt det. Ja. Må du åbne nu? Ja, det må du. Nej! Det er Chili Claus chilikugler. Nej. Og det er vindstykke 15. Nej! Platinum. Det er det stærkeste pis, du kan få. Men jeg tænker, det bliver stadig ikke solgt som slik. Så tror du, det er noget, man dør af? Så det, jeg siger nu, det er, at vi skal spise en par kugler her. Og så skal vi lægge neglelak bagefter. Jeg er jo så dårlig til at spise noget stærkt. Hvis man leder længe nok på YouTube, så kan man finde en klip af mig, der sidder og spiser en ganske almindelig netto chili sammen med 2 andre. De sidder og griner, og jeg dør. Jeg kan heller ikke stærkt. Har du mælk? Virker det overhovedet egentlig? Er det ikke bare en myte? Nej, jeg har sindssygt mælk virker. Har du mælk? Jeg har mælk. Skal jeg hente mælk? Hvor lang tid er det tilbage? Ja, Mads, der er 11 minutter. Du må hente mælk, hvis du får brug for det undervejs, men så må du lige tage et glas med til mig også. Nej. Og se, den kommer direkte af posen og åbnet fra på. Skal vi ikke have noget eller andet, vi kan... Det dufter meget godt. Det gør vi altså lige. Spil ud, eller hvad? Nej, altså... Men sviner det ikke sådan noget neglelak? Nå, det kunne du måske godt gå ind og gøre, når nu vi ikke helt kan... Jeg tænker med på den her voksstue her, der måske ikke... Det er ikke noget, der skal gemmes der. Det er bare noget, min datter har lavet til mig. Nej, det er ikke til mig, så havde jeg da gemt det. Nu skal vi have fart på. Ja, vi har masser af tid. Den kan jeg tage, den. Okay, prøv at se. Selvfølgelig tager jeg ikke min datters tegning og bruger til sådan noget. Jeg tager en af min kæres invitation til fest. Altså, jeg er jo så dårlig til sådan noget chili. Og skal vi sige, at vi starter med at skal ligge på højre hånd?
Altså, jeg er jo venstrehånd. Eller jeg er jo højrehånd. Ja, det er jeg også. Og Mads, jeg ved ikke, jeg har aldrig smagt noget helt seriøst. Jeg aner ikke, hvor men jeg tænker, vi skal ikke spise. Tager vi begge to på en gang? Ja, vi tager 2 på en gang. Jeg er så ringe til sådan noget. Jeg spiller kun lidt sejl lige nu, fordi... Jeg begynder allerede at savle. Ja, det er godt. Men prøv at høre, om det her det er Taj Mahal-kompleks med, at de simpelthen er så stærke. Jeg tænker, de skal dø. Jeg ved ikke, de hedder bare vindstykke 15. Skal vi... Okay, vindstykken er her. Nummer 1. Vindstykke 1, du mærker intet. 3. Den fulde chilismag uden væsentlig styrke. 6. Ofte meget smag, fordi styrken nu skubber lidt. Nummer 9. Der er lejer på din hals. Nummer 12. Orkan. Hvad står der? Orkan, en face melter. Nå, en face melter. Jeg kunne simpelthen ikke lige få det ud. Nummer 15. Husk, Mads. Der er nogen, der elsker dig. Men hvad har vi tilbage? Jeg står ikke 8-9 minutter. Skål. Det kan vi så lige så godt bare. Hvordan er det, man skal tykke? Dette skal ind og tykkes godt rundt. Og så ned. Ja, skål. Okay, det kommer lige med det samme. Nå. Ej, den her følelse af prikken i hele hovedet. Den er så velkendt for, når man bliver til det. Nå. Nej. Hvorfor laver man sådan noget her? Altså produkter? Er der virkelig et marked for det? Du siger ikke noget, Mads. Det koster jeg. Jeg græder nu. Jeg accelererer jo sådan. Det bliver bare værre og værre. Ej, det var det dummeste der. Se, hvor god jeg er. Altså, hvad? Det er kun ind i munden. Hvem kalder sådan noget her for slik? Chili Claus, for fanden. Ej, jeg vil virkelig gerne have noget mælk nu. Altså, skal de alle sammen være færdige, inden man får noget at drikke? Ja. Ej, hvor er det skidt, det her. Og så også den der lugt af det her. Forfærdelige lort. Done. Kan du hente mælk og køleskabet? Ej, begge hænder. Ja. Prøv at se, alt vand løber i hovedet på mig. Hvad fanden spiser sådan noget her? Jeg har et glas herinde. Prøv lige at tage en køkkenrulle med. Min næse løber. Minimælk. Det vil jeg have. Er du ikke mælk? Er din kaffekop tom, Mads? Jeg har ikke noget glas, må jeg låne en kaffekop? Er den tom? Jeg har lige kaffe, ikke tom. Det er fordi, jeg har det sat mig tilbage. Det hjælper lige lidt, og så nu kommer det igen. Er du klar? Nu kommer det igen. Jeg kunne prøve at lade dem stå fremme og se, hvad der sker, hvis Esther hun spiste en. Må jeg se den? Nej. Ja, det gik lidt hurtigt. Sådan en fokus og sådan. Jeg ved ikke. Kommer igen? Ja. Det er noget bestikkelsespis. Det
Det var bare min næse. Det stinker også Prøv at se frygteligt. det der. Det er tårer. Jeg tavlede mere, end jeg havde. Prøv at se. Det hjælper jo ikke, det her. Det var lige lidt. Men altså, du skal huske lige nu. Skal vi få nogen, der elsker os? Der er simpelthen nogen, der elsker os et eller andet sted lige nu. Det er ikke mig. Hold nu kæft, mand. Hold kæft, der er smæk på. Prøv at høre. Jeg synes, altså står der nogen steder. Det kommer med det samme, man er. Jamen, det hjælper lige lidt, jo. Og nu Står det mindst ikke nogen steder, at det her, det er... At det er slik. Der står bare lakrids med chili og chokoladeovertræk. Altså, det lyder jo som slik. Det kommer igen lige. Har man drukket det her mælk? Jamen, du sagde, jeg flytter sig for på stor mundfuld. Ej, altså, det er også ulækkert, det der. Det er godt, du er gemt bag fingerryggen. Nej, nu er der ikke mere mælk. Jeg har aldrig nogensinde troet, at det ville være så stærkt. Nej, det har du ikke, tror jeg. For skævs, mand. Det fortsætter det her. Nå, men... kan I ikke se, det er lidt sjovt, at linelagt, når det hele det bare brænder. Tror du, coffee creamer hjælper? Nej. Det sidder længere jo. I munden. Jeg tror, sådan en god skærmas. Jeg ved ikke lige, hvad Madsen laver. Altså, udover at løbe fabriks rundt i min lejlighed lige nu her. Det er bare, vi er nået til det punkt, hvor vi skal til at runde af. Tak for den her gang. Husk at komme ud og nyde det gode vejr. Spis lidt frugt, spis lidt grønt. Og så se en god film. Og så ses vi næste gang.